Hej og velkommen her til Hyggeonkel, hvor jeg nu vil pakke sådan et spil. Mr. Jack-up. Det ser sådan her ud, selve æsken. Men hvis jeg prøver at åbne, så lad os prøve at se, hvad der er inde i. Det er faktisk ligesom det, der er interessant. Jamen her er der nogle spilleregler for et verdens sprog. Og her var så den her, blandt andet på dansk. Og det er jo egentlig det, der er interessant. Og hvis vi tæller, så 1, 2, 3, 4, 5 sider. Og der er, der er illustrationer, og der er alle mulige forskellige, så det er ikke så vanskeligt at komme i gang med. Så er der reklame her, væk med den. Så er der så de her papkort. Hvad er der nogle stykker af? 2, 3, det drysser ud. Sådan er det jo. 4. Så er der selve spillepladen. Den har vi her. Ja, hvis lige jeg kan få den fra hinanden. Sådan der. Ser sådan der ud. Der er ingenting på bagsiden. Væk der. Så er der så selve brikkerne. Dem har vi her. De er lavet i træ. Og det er så meningen, at du lige skal klistre de her forskellige hoveder på. Og det er faktisk det, der ligger nede i æsken. Så køb det hos mig her hos Hyggeonkel.